Hej og hjertelig velkommen til gæstgiveriet. Pejsen er tændt, og stearinlysene brænder på bordet. Dine værter, Mads Samer og Niels Rosenkrantz, har sat sig godt til rette under hver sin plæt og er klar til at forkæle dig, kære lytter. Med historisk viden og sjove anekdoter. Rigtig god fornøjelse. Hej og rigtig hjertelig velkommen. Det er Niels her. Og jeg hedder Mads. Hej Mads. Hej Niels. Hvordan går det med dig? Er der sket noget spændende siden sidst? Det går dejligt, ja. Sådan. Jeg kan se, du har lidt ild i øjnene. Ja, jamen jeg har været udsat for PostNord. Det har vi alle sammen desværre på et eller andet tidspunkt i livet. Fuldstændig. Ikke for at gøre det kort. Folk har alle deres lignelseshistorier. Og måske faktisk også et lille lifehack. Det kan også være, der er en PostNord-medarbejder, der tænker, ja, det vidste vi jo alle sammen godt. Skud ud til dig. Jeg har ventet på en pakke fra England, fordi det var det der, jeg engang imellem køber nogle bøger eller et eller andet. Og det var mellem jul og nytår. Jeg ved godt, der er længere ventetid. En måned. Det synes jeg måske lige er i den hissige ende. Men det korte af det lange er, at jeg formår at få toldbehandlet en pakke 2 gange. Gudskelov ikke betalt 2 gange. Jeg skulle lige til at spørge, om du så har betalt 2 gange. Nej, men den endte, så kom den ligesom til toldbehandling, til tolddeklaration. Okay, vi skal virkelig passe på nu. Når man deklarerer noget i tolden, og så går den tilbage, eller bliver sendt videre til deres distributionshop, og så får den lige en tur til i tolden, og så kunne den komme ud over stepperne på en distributionshop. Det var ekstremt langt. Det tog en uge. Men det jeg så til gengæld lærte undervejs, det er, at undertegnet som modtager en pakke, og man plejer jo, når man handler på nethandel, at betale afsender porto. Så derfor har jeg altid set mig selv som den, der havde betalt for porto, men det er ikke tilfældet. Og grunden til, at deres kundeservice er så bundelendig, når man så chatter med dem, at de kan finde ud af, det er jo dejligt, at de kan finde ud af at bruge citatretten, men fra deres hjemmeside, det er, at det er fordi, jeg ikke er kunden. Kunden er den person, der har afsendt den i England, som har lavet en aftale med Royal Mail, og så skal, hvis man ligesom skal brokse over det, så skal de så kontakte Royal Mail, der så kontakter PostNord, fordi det er dem, der er kunden. Så det vil sige, hvis du skal gå af de rigtige veje, så skal du faktisk kontakte dem, du har købt med, som kan kontakte Royal Mail, som kan kontakte PostNord. Lige præcis, og det skal man også indrigs. Jeg har altid set det som om, at også at modtager var en eller anden form for part, også taget betragtning af, hvordan man ligesom kørte. Men det blev jeg så klogere i den her proces gennem deres. Der var der en, der lige afveg fra deres hjemmeside, og så sagde, vi kan ikke sige så frygtelig meget, fordi det er jo faktisk ikke dig, der har betalt i form af at være kunde. Så du har, for at sige det mildt, ikke nogen rettigheder? Jeg har i hvert fald rettigheden til at vente på min pakke. Men den kom, og det var dejligt. Og så ledes opmuntret, men ja. Så en måned senere og 400-500 kroner fattigere, så fik du din bog. Fuldstændig. Fuldstændig bizart forløb. Men altså, PostNord, det er jo næsten, det er jo ligesom, jeg tænker, det er den ting næst efter vejret, dansken taler mest om. At det du skal ikke starte mig. Altså, hold op, jeg har også. Altså, du betalte sikkert din porto relativt hurtigt, eller din 12 relativt hurtigt. 10 minutter efter jeg fik en notifikation. Ja. Og så følger man jo ofte med på den der app. Lå den også relativt lang tid hos dem? Lige præcis. Ja. Altså, en dag i England. Jeg siger det bare. Altså, den blev sendt samme dag, den blev bestilt. Og så var den dagen efter i København. Og så 29 dage ekstra. Jamen, du er travlt mellem jul og nytår også. Nu skal der jo ikke sendes breve mere, så er der jo ekstra travlt. Jamen, det er det. Hold da op, mand. Nå. Ja. Al kærlighed til PostNord-medarbejderne, men det går langsomt. Deres ledelse stinker. Det har, og ingen altså alle, der står i skudlinjen, altså alle bønderne i skakspillet, i fredet, det er næste linje, vi skal til. Det stinker ind i det firma. Jeg kan ikke. Nå, det kan være, at vi får et sponsorat på et senere tidspunkt. Der røg det måske. Ja, ved du hvad? Det er fint nok. Dag GLS, I skriver bare. I skriver bare. Hvilken historie skal vi mon høre i dag? Ja,
Det er blevet tid til historiske nedslag. Poul Laxmand. Ja, Du har hørt navnet Poul Laxmand før. det har jeg. Men mest af, at han kom af dage. Ja, det er jo det, der er så interessant. De fleste lyttere kender nok ikke Poul Laxmand. Han levede i slutningen af 1400-tallet, start 1500-tallet. Og han var rigshofmester. Og nogen siger rigshovmester. Er det sådan statsminister-agtigt? Ja, altså sådan, kongen var jo den øverste på det tidspunkt, og så havde man et rigsråd, og der var jo nogle embeder, man kunne besidde. Og der var rigshofmesteren den øverste altså det øverste embede, som ikke var at være konge. Så jeg synes godt, at man kan for at have en referenceramme sige, at det var en statsminister. Yes, det giver mening. Så det er en meget, meget, meget magtfuld mand. Og udover at han var meget magtfuld, så var han også landets rigeste mand. Han var stinkende rig, for at sige det mildt. Og det, han var rig på, det var, at han havde utrolige mængder gods. Han var sindssygt god til at opkøbe gods og lave de her forskellige mageskifter og så videre. Mageskifter lyder så, men du forstår, hvad jeg mener. Jeg forstår 100. Og altså, han har simpelthen flere, tusinder af små bondegårde under sig. Det er jo sådan, at når man har, lynhurtigt kort fortalt, når man har noget gods, så har du ligesom et hovedgods, det store gods, der driver godsdriften, og derunder så har du så nogle mindre gårde, og så nogle endnu mindre gårde. Og al hans gods samlet, det løber op på den anden side af nogle 1000 bondegårde i alt. Hold da op, det er stordrift. Jamen det er det. Det er det bestemt. Og så har han jo højst sandsynligt også haft nogle kongelige len og så videre. Så det er simpelthen, at pengene er flosset ind. Har det så primært kun været på Sjælland eller Fyn, eller har det været mere spredt? Det har været spredt, men man begynder her i 1500-tallet, slut 1400-tallet, start 1500-tallet, og begynder man så småt at samle gods. Ikke på samme måde som i 1600-1700-tallet, men begynder ligesom at tænke over det her med at samle det, hvor de bytter med hinanden. Størstedelen af hans gods lå i Skåne og på Sjælland, og så havde han også en del på Fyn. Det er også et dejligt sted. Ja, bestemt. Nå, det der så er med ham her, Poul Laxmand, det er, at han havde en del fjender, blandt andet på grund af hans åbenmundethed, og han var jo ikke bleg for ligesom at gå imod strømmen. Og da kong Hans, som var konge på det her tidspunkt, tabte en krig mod Ditmarskerbønderne. Det er sådan et område nede i Slesvig-Holsten, ud til Vadehavene derude. Der er noget, der hedder Ditmarsken, og der var sådan nogle bønder, der havde været en form for sådan en bonderepublik på det her tidspunkt. Og der var kong Hans sådan, dem skal vi lige have styr på. Så han tager sin top-tunede hær og tager ned, og så får han læsterlige klø af de her Ditmarskerbønder. Og det er jo sådan noget med, at det er sådan et sumpet område, så der er sådan nogle diger over det hele, som bønderne oversvømmer. Og så har de sådan nogle lange pinde, sådan ren Rainbow-guerilla-agtigt, hvor de hopper fra dige til dige. Og de her tunge riddere i rustninger og så videre, de står simpelthen bare som sild i en tønde på de her diger, og mange af dem falder i vandet og drukner og så videre. De får læsterlige klø. Okay. Er det et område, der eksisterer i dag? Det kunne være ret sindssygt at se, om man har fået drænet sumpen, eller det stadig er... Man kan faktisk... jeg kan ikke huske, hvad den serie hedder, men der er en serie med prins Joachim. Kan det passe, at den hedder noget med Hærvejen? Ja, eller et eller andet? Ja, helt med. På DR. Ja, mener jeg, at han var nede og gå. Man kan i hvert fald stadig se digerne. Det hele er drænet nu, men man kan stadigvæk se de her diger, som går rigtig, rigtig langt. Den senere Frederik II, han tager så derned og får sat skik på dem. Men her i år 1500, der er det altså et grumt nederlag. Og det synes Poul Laxmand er så pinligt. Og han får ligesom forbandet kong Hans for det her lidt for åbent. Og det bryder kongen sig ingenlunde om. Nej. Så de to, de er ikke de bedste venner på det her tidspunkt. Og det er altså to af de mest magtfulde mænd i riget. Derudover så havde Laxmand også en fjende i den danske ærkebiskop. Og det er ham, der hedder Birger Gundersen. Eller Gundersen. Jeg ved faktisk ikke, om der er et R i. Men vi kalder ham Birger Gundersen. Ja. Efter det her Ditmarsken-nederlag, så havde Birger Gundersen offentligt
ytrede, at han mente, at Poul Laxmand var en del af en sammensværgelse. Vi er i gang med en konspiration. Vi er nemlig i gang med en konspiration. Ej, du er så god, Niels. Ja, men det er vi smukt. nemlig. Og det her, det gider Laxmand overhovedet ikke høre på. Det tog han altså ikke med lethed, det her. Så han håner ærkebiskoppen offentligt. Altså, den får ikke for lidt. Altså, det er middelalderens diss track, det her. Og det er sådan en reverse Jens Gran. Ja, fuldstændig. Altså, det her, det er... puha. Spændende. Ja. Og det er han... Altså, og det stopper ikke der. Han er sådan, ved du hvad, min kære ærkebisp, jeg erklærer dig fejde. Og her i middelalderen, det skal jeg lige nævne, fejde, det er noget, man kan erklære hinanden, hvor at man ligesom, man erklærer, at man ønsker at dræbe eller øve vold på den anden. Og det er legitimt, det her. Der er bare nogle regler og sådan noget med, at ofte så skal man varsle det mindst 24 timer i forvejen og sådan noget. Og kongen er ofte mægler og skal ligesom godkende fejden og sådan noget. Og den her fejde bliver faktisk også udskudt, fordi det er noget med, jeg kan ikke huske, om der er en herredag eller et eller andet, men de er sådan, det er lidt ubelejligt tidspunkt. Kan I lige skyde den et halvt år? De har ikke tid i kommunen. Det er sådan, kan vi lige udsætte det? Ja, vi har lige nogle møder og sådan noget. Det ender også med, at han ikke kommer til herredagen, ærkebiskoppen. Han er bare sådan, ja, right, at jeg kommer ind der, mand, når I står alle sammen der med jeres våben og så videre. Så der er jævn dårlig stemning. Også rimelig flex at blive inviteret til et arrangement, hvor det er sådan lidt, altså der ligger jo den her fejde og sådan noget, ganske vist bureaukratisk stoppet. Nu hygger vi lige, og så tager vi fejde bagefter. Ja, det er det, men faktisk er det ikke engang så langt ude, fordi det har du godt kunnet i middelalderen, det her med ligesom at have den her, hvor du sådan, ved du hvad, nu hygger vi lige, og så tager vi det der med familiens ære bagefter. Shit. Ja. Der er også en anden grund til, at Gundersen, han ikke rigtig brød sig om Laxmand. Laxmand, han havde fået hævet en masse gods til sig fra kirken, og det var den tidligere ærkebisp, som ligesom havde givet en masse af, godset i Skåne til venner og familie, og han er så kommet i besiddelse af noget af det her, Poul Laxmand. Det synes den nye ærkebiskop var en rigtig dårlig idé, og han vil gerne have meget af det her gods tilbage, som Laxmand er kommet i besiddelse af. Of course. Det handler altid om penge. Det gør det nemlig. Og så har man også bare, altså ja. Så det er uanset om det er religion eller ej, så skal det bare, det ender altid med noget med nogle penge. Lige præcis. Så han har altså en del fjender. Han bliver det også noget med, at han kommer op og diskuterer med Roskildebispen og så videre. Så han er, Poul Laxmand, han kommer op og toppes med topledelsen i kirken og kongen. Så det er ikke så godt. Til gengæld er han rigtig gode venner med klostrene. Nå, jamen det er jo meget dejligt. Ja, så du ved, bagefter, så får han også skrevet rigtig fint om sig og så videre, og får et godt eftermæle. Det er jo altid dejligt. Ja. Han var også, fordi han var jo rigshofmester, så han var med i Stockholm i 1502, mener jeg det var, 1-2, fordi at svenskerne gør jo oprør, som de altid gør, og så er det faktisk dronning Christine, det er kong Hanses dronning. Hun var ligesom den, der forsvarede Stockholms slot mod de her oprørske bønder, og der forsøgte man at komme hende til undsætning, og der var Poul Laxmand med. Men det lykkedes selvfølgelig ikke. Han kommer så hjem, og så skal han holde møde med kongen, blandt andet om de her oprørske svenskere. Mm-hmm. Nu kommer vi til den her episode, som blandt andet er legendarisk for Poul Laxmand, og det som mange kender ham på. Han har været til møde på Københavns Slot, og skal tilbage til sin gård, som ligger inde i byen. Ved man hvor? Ja, jeg mener, at kan det passe, det hed Østergade. Findes det? Østergade, ja. Det mener jeg helt bestemt eksisterer. Østergade, ja. Nå, vildt. Og han går så over Højbro. Man skal forestille sig, hvis man står på Højbro plads, lige ved Absalon-statuen, og så kigger over på Christiansborg, der er en fin bro. Det har været sådan en smal bro, som har været længere dengang, når man skulle fra Slotsholmen og over på Højbroplads. Ja. Og da han kommer gående der, så kommer 2 unge adelsmænd løbende, og den ene af dem stikker ham i brystet med en daggert, og de smider ham ud over broen, og så siger de meget hånende efter ham, du hedder Laxmand, altså hører du til i vandet. Så de smider ham simpelthen ned til Agnete og Havmanden?
i fortid. Fuldstændig. Ej, hvor Altså, sindssygt. han bliver simpelthen på højbro stukket ned og smidt i vandet, og så meget barnligt er du sådan, du hedder noget med laks, ergo må du høre til i vandet. Ja, men det var da dejligt. Og der svømmede han vel ikke forfærdeligt længe rundt. Man fik vel fisket ham op igen. Ja, og stendød. Ev. Han bliver simpelthen slået ihjel her på broen, og det, der er interessant, det er, at de her unge adelsmænd, som hed Bjørn Andersen og Ebbe Strangensen, de bliver ikke retsforfulgt bagefter. Nå. De får lov til at... Altså, og Rigsrådet, de anerkender ligesom, at det er de her to unge adelsmænd her, der har slået ham ihjel og så videre. Der bliver ikke ført nogen retssag mod dem, og de går efter sigende og blærer sig lidt med det her mord her og så videre. Og så er det jo netop, at det er en af de der klassiske middelaldergoder. Hvorfor får de her to unge mænd lov til at slå rigshofmesteren ihjel? De har jo ikke rigtig noget udstående med ham. Mm-hmm. Så hvem står bag, og hvorfor bliver de ikke retsforfulgt? Er det kongen? Er det ærkebispen? Hvem er det ligesom, der måske står bag ved det her? Det må være nogen, der har en vis portion magt. Ja, hvis jeg så fortæller dig det her. Jeg har jo mit eget bud, Niels. Ja. Hvis jeg så fortæller dig, at han et år senere post-mortem bliver dømt for landsforræderi og majestætsfornærmelse. Ja. Og at alt hans gods, altså den her rigets rigeste mand, alt hans gods kommer nu til at høre under kongen. Ja. Altså, kongen får alt hans gods. Altså, det er jo en god teori i forhold til, hvem får noget ud af at slå nogle andre ihjel. Og man må sige, der er der smæk for skillingen i forhold til at vinde Eurojackpot. Lige præcis. Og det kan jo også være, det jeg siger, det lugter af kong Hans, men det kan jo også være en apropos sammensværgelse mellem ærkebispen og kongen. Ja. Generelt kirkens top og kongen, fordi han har været træls gennem en længere periode, og kongen han ser alt det der gods og tænker, det kunne være rart, hvis nu at jeg får ham slået ihjel med kirkens forlov, så så får jeg alt godset, og der har de sikkert sagt tommel op til det. Ja. Og det er jo ligesom Frederik den anden, der også senere tager Esrum Kloster og begynder at anlægge Frederiksborg Slot og sådan noget. Så det er ikke utænkeligt, at man har kigget på hvor der var gode penge at hente ved et simpelt mord. Nej, lige præcis. Fun fact, Niels, efter ham her, Birger Gundersen, han stopper ligesom som ærkebisp. Så går der en 10 års tid. Prøv at gætte, hvem det er, der bliver ærkebisp efter ham. Så skal jeg jo til at regne. Hvad hedder det? Kunne det være... Det er vel ikke en af drabsmændene? Nej. Det er også lidt et trickspørgsmål. Jeg ved ikke, hvor du skulle vide det fra. Men det er din navnebror. Niels Eriksen Rosenkrantz. Næh, hvor fint. Ja. Det kan være, man skal se, om det er familie. De er meget glade for Niels i slægten. Så det er jo meget dejligt. Men det var et ofte overset mord på ham her, Poul Laxmann, hvilket jeg synes er vildt. Det der med, prøv at forestille dig, at statsministeren samtidig er Lego-arving. Ja. Og så spacerer en tur efter et vigtigt møde, det kunne være om Grønland, og bliver simpelthen stukket ihjel og smidt i vandet og siger, du hedder Laxmann, altså hører du til i vandet. Nu skal du ikke give kong Frederik gode idéer i forhold til Kirk Christiansen-familien. Nej, det skal vi ikke ud i. Nej. Den er lagt ned. Fuldstændig. Nå, men spændende. Ved man, hvor han blev begravet? Ja, det er jo det, der er interessant. Han var jo, som sagt, gode venner med klostrene. Så da han er blevet fisket op der bliver han simpelthen bragt til Karmeliterklosteret i Helsingør, hvor han er begravet i kirken. Og hvis man ikke har set det, så skal man se det per omgående. Der har lige været sådan mere populær kulturkarakter. En julekalender på Danmarks Radio. Det er virkelig, det er som om, vi får sponsor DR. Det gør vi altså ikke. Men de har nogle gange optaget derop, som var Tidsrejsen 2. Og så, og der render de rundt i gangene, man kan se deroppe og sådan noget. Det er, hvis man er til Harry Potter, det er ren Harry Potter i sådan klosterscenerne, der er på Hogwarts og sådan noget. Så det kan varmt anbefales, og det er meget, meget hyggeligt. Helt bestemt. Det er jo, sådan som jeg husker det, er det vist et af de bedst bevarede klostre i Norden, i hvert fald i Danmark. Ja, det har jeg også hørt. Så det er meget fedt. Yes.
Vi skal slå op i et leksikon. Ja. De higer og søger i gamle bøger. Ja, det skrev en kendt forfatter vist engang. Men hvilke ord skal vi have fat i dag, når det bliver slået op i leksikonet? Det er undertegnet, der har et ord med i dag. Lad os gå. Jeg er lidt i tvivl om udtalen, så jeg prøver. Ja. Onerøs. Eller onerøs. Onerøs. Jeg har hørt ordet før. Hvad før. vil det sige? Onerøs. Det første, jeg tænkte på, det var, man var sådan... Altså, jeg tænker sådan... nervøs pårøs, men jeg er ret sikker på, at det ikke er i familie med det. Onerøs. Jeg vil sige... jeg har faktisk ingen idé om det. Jeg siger, at man er kraftigt bygget. Det er faktisk ikke langt fra. Okay, er det rigtigt? Men det har ikke noget med vægt at gøre. Okay. Det er, at man er tung, besværlig eller byrdefuld. Okay, kan vi lige snakke om, at jeg hæver den ud af røven? Ja, det må man sige. Det var flot. Ja, tak. Okay, men onerøs, at man er en byrde? Ja, eller man er sådan tung at slås med? Ja, lige præcis. Det er simpelthen... Det Poul Laxmand har været for kongen? For kongen, lige præcis. Han var onerøs. Eller okay. Det er onerøs. Jeg ved ikke, hvordan man... Jeg vil sige onerøs. Ja. Det lyder også meget. Hvor kommer det fra? Ved du det? Ikke umiddelbart. Nå, okay. Jeg har ikke kunne finde... der er ikke noget latinsk eller noget som helst, der peger bagud. Det er fra et godt gammeldags leksikon, der bare tung, besværlig og byrdefuld. Fedt. Ja. Jamen, tak for det. Jamen, selv tak. Skal vi quiz? Lad os. Nu er det tid til quiz. Men hvor meget ved de to pralerøve egentlig? Og du har fundet et lille spørgsmål frem. Det har jeg, Niels. Under kong Nielses regeringstid begyndte europæiske munke at fremstille en bestemt form for alkoholisk drik. Hvilken? Og der er vi i 1100-tallet, kan jeg fortælle dig. En alkoholisk drik. Jeg tænker umiddelbart sådan noget klosterøl. Nej. Så brændevin. Ja, det er tættere på. Okay, det er simpelthen noget spiritus. Det er likør. Okay, vildt. Er det en munketing? Det er simpelthen en munketing. Okay, vildt. Likør ligger jo som oftest mellem 20 og 60% alkohol, og er baseret på brandy, whisky, rom, brændevin, you name it. Og det var simpelthen de europæiske munke, der begyndte at brygge den her likør på urter. Og så har man ligesom taget det op senere, og man har jo de her meget, meget kendte likører, som består af, nogle af dem, hundredvis af forskellige urter. Vi kender jo, der er jo en bitter som gammel dansk, og der er alle mulige forskellige slags likører. I dag kan man også få de flødebaserede, hvad hedder de der? Bailey. Bailey, lige præcis, og sådan noget. Og den helt farlige, det er jo Anton Berg marcipanbrød i flydende form. Det er sådan en farlig omgang. Ja, det vil du kunne drikke i sutflasken. Jamen fuldstændig. Det er sådan noget, der ikke smager. Det er nemlig det, der er farligt. Det smager ikke af stærk alkohol. Altså, det er sådan en... Præcis. Ej, jeg kan altså godt lide Bailey, det må jeg sige. Ja. No spons, desværre, men I ringer bare. Ja, jeg har også et spørgsmål. Ja, jamen skyd. Hvem skrev følgende? Jeg kom fra et blomstrende land til en blomstrende have, men pigen var dog haven aller som dejligste blomst. Er det en dansker? Måske. Ja. Må jeg lige få det igen? Jeg kom fra et blomstrende land til en blomstrende have, men pigen var dog havens aller som dejligste blomst. Er det H.C. Andersen? Nej. Det var prins Henrik i sin tale til sin brud. Nej, hvor flot. Ja. Ej, er det den tale, han holder på dansk? Ja. Ej, det er derfor, jeg synes, det var et lidt tavligt spørgsmål at høre dansk, fordi det jeg forstår. er han jo ikke med den. Ej, jeg synes simpelthen, jeg er royalist. Det må jeg blankt erkende. Og så gider jeg ikke diskutere det. Men der, hvor han holder sin tale på dansk, uden der er nogen, der ved det, jeg synes simpelthen, det er et fantastisk moment. Det må jeg bare sige. Jamen, det er det virkelig også. Nå, det er ærgerligt, han ikke er her mere. Jeg savner lidt prins Henrik nogle gange. Ja, men helt enig. Jeg synes, at man var for hård ved den salige prins Kemal, da han var her. Jeg var stor fan. Ja,
Jeg synes også, der var nogle gange, hvor han gik ud af en tangent, hvor at man ikke kunne være med, men der var virkelig også en presse, der var interesseret i bare at give den fuld småkage. Ja, det må man sige. Ja. Så skud ud til Henri herfra. Ja. Gæstgiveriet anbefaler. Nå, Niels. Ja. Jeg har en anbefaling med i dag. Spændende. Jeg har hørt en lydbog, Ja, hvor dejligt. og det er en af de helt store. Vi skal til England. Kan du gætte, hvem det er? William Shakespeare? Når jeg siger en af de helt store, så er det både historisk set, men også til sidst rent fysisk. Og det er ikke Henrik den 8. Jeg vil passe. Hvad siger du? Winston Churchill. Ej, hvor spændende. Man kan sige meget om den mand. Jeg tror, han har været simpelthen et forfærdeligt menneske at arbejde sammen med og bare være omkring. Men jeg har hørt hans bog, Mine unge år. Ja. Og det er simpelthen en af de vildeste bøger, jeg nogensinde har læst. Altså, jeg kan ikke finde ud af, om han er den vildeste lystløgner. Det er han nok, og der er nok blevet pyntet. Men nogle af de ting, han har oplevet, og der har jeg været inde og læst en biografi bagefter, hvor at mange af tingene bliver bekræftet. Altså, sådan, det er den vildeste ungdom, den mand har haft. Altså, han kæmper i alle de der kolonikrige, altså de der forfærdelige kolonikrige, som det britiske imperium er med i, Boerkrigen og så videre. Han kæmper i Første Verdenskrig. Jeg mener, at han er sådan noget flådeofficer eller sådan noget admiral, og så taber han et stort slag, bliver degraderet og sendt til fronten. Overlever, og så bliver han jo så til den store politiker i mellemkrigsårene, man kender, og så tænker jeg, ved du hvad, 2. verdenskrig, jeg tager premierministerposten, det er fint nok. Shit. Men man forstår måske så også godt hans massive alkoholforbrug. Helt bestemt. Men altså, læs Mine unge år, også fordi, at den er jo udgivet, mener jeg, i starten af 1930'erne, så det er jo før, han ligesom bliver den her kæmpe store politiske, historiske skikkelse, man kender. Ja. Så jeg tror egentlig, at han har skrevet relativt åbent om hans barndom, hans unge år, og det er altså ret interessant at læse. Jeg synes, den her periode lige før Første Verdenskrig er interessant, fordi det er virkelig altså de sidste krampetrækninger af 1800-tallet og den gamle verden og den gamle verdensorden, han ligesom vokser op i, inden verdenskrigen kommer og ligesom gør, at vi bliver nødt til at kigge ind i det 20. århundrede. Så det er en meget interessant bog. Ja, det lyder sådan. Tak for anbefalingen. Velbekomme. Og tak for i dag. Tak for i dag, Niels. Vi skal lige noget med nogle sociale medier og sådan lidt. I kan finde os på Instagram, der hedder Gæstgiveriet Podcast. Eller send os en mail på podcast@gmail.com. Ris, ros og meget gerne spørgsmål. Ha' det godt, Niels. Ha' det godt, Mads. Og ha' det godt, lytter. Du har lyttet til Gæstgiveriet. Hejsen gløder endnu, og stearinlysene er så småt ved at brænde ud. De værter, Mads Samer og Niels Rosenkrantz har lagt deres plæter. Programmet blev tilrettelagt og produceret af Mads Samer og Niels Rosenkrantz, og Speak blev indtalt af mig, Lars Knutzon. Tak fordi du lyttede med.